Das sauer, du. Hello? Ja, Wollt ihr nein! Willi? Hello, Skirt! Ah, oh, so eine Nummer, komm. Okay. Du Bangerponesgang! Okay, oldschool. Ellos blieb für mit dem Wunsch. Sorry, okay. Ein im Football? Er kann der Löwigen. Ey, Digga. So, okay, men er kan godt mærke, at den gør ondt nu. Og jeg har husket hoppeskoene. Ja, det er så godt, ikke du skal. Du kan ikke huske, at du glemte din hoppesko. Åh, hold en kæft. Ellers er okay. Lol. Jeg ser lige, om der er nogle weed. Og jeg håber på, at jeg kan finde tre celler. Tre celler? Det to kan af, komme ind. En eller to, det er også okay. En eller to? Men bare tre, Der er en hvis vagtrap. du kan. Jeg vagtrap til heller ikke, det ved du. I know, I know. Jeg sagde bare lige, der var en vagtrap. No shit, Sherlock Holmes. Kan du lige komme herop igen? Herover? Kan du godt huske den der selv, som jeg ikke har vægt dem? Hvad? Kan du godt huske selv, som ikke har vægt dem? Jeg kom kom herover. Lige op. Woohoo! Den er stadig nu væk, og den er eget. Spasserne er da sikkert ikke kaft. To sekunder. Jeg blev lidt kaldt. Hvor blev kaldt hen? Over til en Twitch streamers. Vent lige på mig, jeg kom med. Ja. Vent. Spasser, du bliver ikke ved med at løbe, når jeg siger vent. Hallo? Kan du skamme dig? Undskyld ikke, fire mig. Jeg skal nok holde mig på afstand. Au. Spa Hvem Ej, okay. Ja, okay, jeg var enig om det, der var hack. Nej, begår det, så vil han sikkert... Så vil han sikkert... Så vil det have været... Så han vil have også slået mig. Men det var hack, det der. Så du ikke han... Hans... Jeg stod her, ikke? Nå, jeg one-shotted ham. Victor, han slog os. Jamen, ham havde våben. Ja, jeg tager lige Victor. Okay, jeg djæler ham for slagvagt, jeg kan ham. Iso. Okay. Så, kæft, det går hurtigt på jobbet i dag, var man. Det er vi bare on fire, man. Yeah. Jeg tager lige nogle buffs. Hey, er du? Ja. Sure. Bare kald mig Martin. Martin, jeg fik lige jackpot. 27 brød. 2 sekunder, jeg går... Nice. Vi har regnet med, at vi deler, ikke? Jo, det gør vi. Sankt. Vanis, Las, TP, Rasmus. Okay, okay, lige meget. Hvor er du? Jeg er lige om en, der efter sine af Jens i tiden skulle fly hack. Okay, nice. Hvem er det? Rasmus 364Q. Okay, jeg går lige over til Rasmus, og så ser jeg, hvad han gør. Hvor er han? Han er ved cellerne. Okay, nu er mig cellerne? Ja. Okay, kom over. Jeg er herovre. Og der er de to har våben. Ham der står der sådan, men jeg, du kan ikke gøre noget uden at se det. Jeg har set Jonas' men... Bare nej, fuck it. Kæft. Jeg ville ønske, jeg havde været GM 0 der. Okay, det ser lidt jødt ud. GM 0 slash vanis. Kan du se mig? Ja, jeg kan se dig.
Godt, og jeg håber, I ikke har noget mod, I også nogle gange gør det i YouTube. Nej, du slår... Slash mute Rasmus Caps. Det var ikke abuse, du ved det. Du jeg ved så det. Det, og jeg har det på record. Så den skal bare lukke. Men han fik lige munko på i 5 minutter. Arti, han er her. Åh, nej, jeg nåede ikke at se noget. Jeg er næsten sikker på, at så... Hvad? Okay, giv mig lige 2. Hvad? Ham, der slår ud 4 gange i streg. J, Q, J. Og han er livet. Wow. Nej, han kom igen. Ja, han kom lige. Hvad var det, han slog ud for? Survival Fly. Han står nede i det der djælhul der. Hvad for et hul? Det der djælhul, man kan gå ned i. Hva? Jeg må lige gå der nu. Du ved, hvor det er. Hej nu. Ja, jeg kommer der nu. Jeg er nede i hullet lige nu. Hvad er der? Åh, djæl virker nu! Nice, man. Jeg går hen lige nu. Ja, det er ham, jeg holder øje med. For han har slået sådan 5 gange for Mover Block og Survival Fly. What? Gang det 4. Var virkelig hårdt spin, det der. Yes, det er... Jeg er ret sikker på, at der ikke kan slås noget hernede, vel? Det er jeg jo lige glad med. Bare holde øje med ham. Eller hende. Nej, bare gå så... Ja, okay. Han prøver så at bruge dem ud. Hvilket det kan, på grund af berry box blocks. Ha! Dem kan jeg se. Okay, jeg går lige væk herfra. Martin? Ja? Hvorfor er det, jeg tænker, hvis jeg bliver officer? Det kunne være nice, ikke også? Mhm. Åh, oh, hun sendte mig lige question mark. Hvem? Jakob. Hvad gjorde hun? Jeg sendte et question mark. Hvad er det? Spørgsmålstegn. Bare skriv hej. Jeg kiggede bare. Okay. Eller jeg kiggede bare, eller et eller andet. Ja, okay, han slår folk ind i djæl, det kan man ikke, det der. Ja. Ban i JKU hack. Det er ingen tvivl hack, det der. Og så skal jeg også lige jail hende for at lade i fang. Nej, lad være med det. Fuck det. Lad være med det. Hvorfor ikke? Det er sådan lidt ondt, efter hun har 5 dages, hvad hedder det, vand, så er det lidt ondt, hun også skal sidde i jail efter. Skal jeg prøve at se, om jeg kan faktisk få observe? Du skal bare være aktiv. Hva? Du skal bare være aktiv, så kan der, kommer det med tiden. Okay, nice. Hvor scheite! Victor! Hvor det kommer her? Hvad så? Jeg faldt ned i hullet. Jeg kom til det. Woohoo! Lad os stå hernede, Kame. Hvad? Lad os stå hernede, Kame. I'm India. I'm more ninja. No, you're not. Så, hvor er du henne? Jeg magter ikke. Vælg lidt. Jeg tror nok lige at så som speed. Der. Hvem? Var jeg? Jeg kunne ikke lige sådan speed lidt der. Jeg? Ja. Jeg er inde i jail.
Tror jeg ikke. Ellers vil han slå ud på entityen. Det gør han ikke. Ja, by the way, vil du gerne lige have det i bog? Hvad? Brød. Nej, jeg tænker, vi går hen og får noget kaffe. Allerede? Ja. Jeg magter ikke. Giv mig mit brød. Ja. Jeg fik 4.000 ud af det. Ha! Person, prøv lige at gå ind. Jeg fik 4.900. I know. Jeg gav dig det meste. Hvad for fremtiden? Jeg fik 13. Det her også? Eller? Nej, det her. Nej, det her. Gennemhuset. For helvede, jeg var for langt. Det skal du. Og jeg har ikke nogen pil. Lidt. Kom herind, jeg skal tale med dig nu. Fint nok, sir. Eller Martin. Ja? 2 sekunder. Ved du hvad? Hvad? Giv mig lige alle dine ting. Okay. Og også lige det der. Men ellers det er bare sådan leder og det her. Så pikker det er også fint nok. Skal ja. Hvad er jeg har en stor nyhed til dig. Hvad? Tillykke. Tak, sir. Eller tak, Martin. Yes. Jeg har kill. Jeg fik nemlig lov. Min højeste chef. Så hvor var vi i femne ikke færdige med at patrullere. Ud! Men husk en ting. Hvad? Kender du reglerne inden for at være det? Hvad? Kender du reglerne inden for at være officer? Ja, i rensagningen, så er det, at hvis alle skal, alle officererne, og det, de skal tjekke cellerne. Hvis ikke der bliver sagt andet i hvert fald. Ja, men hvis det er, at det ikke er officer, så må, eller hvis man er, hvis det ikke er rensagning, så må man ikke gå ind. Lad os lige prøve at tage en god tur. Okay. Bare lige fordi, jeg skal gå igennem med nye officer, det ved du jo. NEJ FOR HELVEDE! Jeg magter det ikke, John. Ej, pis. Jeg prøvede at booste dig. Ja, det var så lige lidt. Nå, men 2 sekunder. What? Og jeg tog lige staven. Jeg skal bare lige tage staven. Vi skal lige hurtigt finde en. Gamer? Ja? Når man er officer, så når man ser nogen, må jeg så... Det er det, vi tager nu. Kom herop. Jeg er her. Der er en celle her. Kan du se noget i den? Nope. Ikke tror du, der er noget i den? Nej. Må du rensage den udset, hvad gå ind og tjek? Nej. Nej. Det er kun, hvis det er jord. Og det er se. Hvidt. Netherward seeds. Ja. Og alt andet der er ulovligt, man kan se ud fra. Ja. Men nu hvad? Tillykke med det. Tak. Du er en af de bedste vagter, vi har. Eller,
Ja, en af de bedste nuttes officer, vi har. Ja. Men grunden til, en af de store grunde til, at du blev ansat, ikke? Mm. Det er, fordi du er en af de bedste. Ja. Men, som jeg i hvert fald har set i aktion. Men du skal lige have sådan en der, bare for bare det er sådan noget, jeg gør med alle nye officerer eller vagter. De skal lige have et slangpind. Du gjorde det ikke, da jeg var vagt. Nej, men du blev ansat, inden jeg kom. Sæt. Så fuck you. Kan du godt huske der, hvor du var nede i hundet, og så sagde, hello, så fuck you! Serious! Jeg dræber mig selv nu, ses. Og kan du også huske der, hvor jeg vandt to gange træk? jeg magter det ikke. Til slut! Okay, der er ingen sted, man kan købe. Det er lige her. Der for helvede. Til slut, ikke? Ja. Kæft, det var lort, dem får du. Army? Og tage sådan en her. Jeg fik alligevel penge. Fik en 19, jeg har ingen penge tilbage. 850, 100, 550, 850, 100. Hvad vil du gerne have, så? Eller Martin? Diamond? Og hvor mange? Jeg har lige gjort noget til videoens skyld. Og hvad er det? Gav mig et par penge. Jeg så lige de der to. Kom ind. 2500. Jeg fik 2500 ud af det. Nu har jeg 170. Skal vi lige gå over i donettersenderne? For lige at så se. Jeg tænker du... Ja, hvorfor ikke? Men hvad? Jeg har ikke adgang. Manu... Prøv nu. Hov. Nu har du adgang, så giver jeg dig det lige nu. Ja, jeg har adgang. Så kan du bare ikke gå ud, men så må du gå i spawn. Jeg kan ikke gå heller nu. Fuck mit liv. Du får lige det der ind til, at vi er færdige her. Så må du lige gå med næste gang. Ja. Det må vi lige finde ud af, hvorfor du ikke kan. Ja. Skal I ikke bare add den der... Ja, lige når jeg er en, der ved, hvordan man gør det. Indtil dem må bare gå i normale celler, ikke? Ja. Slash Manu, at sig, når du er ude. Så har du dit rank igen. Nice. Og lad os få noget kaffe. Nej. Jeg magter ikke mere. Lad os få noget kaffe. Jeg er officer. Der var lige en, der sagde, for at give til, at jeg har en forkert hjælp. Ja. Det er noget der. Før stod der. Jeg ikke kunne ikke komme igennem de cellerne som officer. Så jeg blev nødt til at. Jeg magter ikke mere. Han er gået. Artiofficer kan ikke gå i donator celler.
Må jeg fortælle noget ret sygt? Mm? Alle de her celler, ikke, der er her, dem har jeg claimet. Okay. Nå, godnat. Okay, godnat så. Eller godnat, Martin. Jeg magter ikke mere.